Fregatten 1887. Kære Malene, ugerne slæber sig afsted her på skibet, efter vi forlod Flensborg. Det er forbandet hårdt. Officererne er grove og råber efter os skibsdreng hele tiden. Selv i går aftes, da jeg hang ud over reglingen og tømte min mave, søsyg er jeg jo også engang, men sparkede styrmanden mig i bagdelen og sagde, at jeg fandme skulle se at få røven med mig og komme ned i kabyssen. Kartoflerne skræller jo ikke sig selv, knægt, sagde han. Jeg ved ikke, hvilket fjols, der prøvede at bilde mig ind, at søsyg kun var en dag. Jeg har tabt mig, så jeg dårligt kan holde bukserne op. Måske er arbejdet som sømand slet ikke noget for mig. Men det kan der jo ikke laves om på nu, midt ude på havet på fregatten Jylland. Og der er delt med lang vej nu, inden vi når de vestindiske øer. Mange ugers sejlads. Jeg tænker samtidig, at jeg først kommer hjem, når jeg bliver en gammel mand med langt gråt skæg. Det eneste, der holder mig i live, er tanken om solen og stranden på de vestindiske øer. Jeg drømmer om dig, Malene. Du er så smuk. Jeg er måske nok en lille spinkel tøsedreng herude på skibet, men jeg tør godt skrive, at jeg tænker på dig, Malene. At jeg elsker dig. Karl fra Mejlgade.